På et splitsekund har jeg allerede taget det bløde aftræk. Vi har jo Thomas med ude i lokalområdet. Og vi får tildelt nogle soldater og nogle køretøjer og en major, der sådan ligesom styrer cirkuset. Og han har sådan en regel, der hedder, at man må maks være et sted 20 minutter. Er vi der længere tid, er der fare for, at der kommer nogen frem, der vil os noget ondt, og så kan de angribe. Hver gang vi skulle til at lave optagelser, og vi skulle stille hvidbalance og have ting og sager ud, det kunne vi simpelthen ikke gøre på 20 minutter. Så vi endte typisk med at være der en time. Og for de 20 minutter var gået, til vi nåede de 60 minutter, der var ham majoren, han var virkelig nervøs. Vi går i gang med at optage ude i en landsby, hvor stemningen er en lille smule speciel. Der har været en del mineulykker, så der er simpelthen en gravgård, en kirkegård med grave lige bag landsbyen. Altså som 15 meter, hvor husene stopper, der ligger der rigtig mange mennesker på gravet. Så den her stemning om død og virkeligheden med miner og granater, der er efterladt, den ledede de med, og det var det, vi var ude at filme. Mens Thomas står på midten af vejen med fotografer og med vores producer, og de er i gang med at optage, så går jeg ind langs bygningerne og sådan prøver at holde øje med området, og vi har været der alt for lang tid, og ham med jorden er godt nervøs. Så ser vi, at solen står forholdsvis højt, så det er ikke fordi, der kaster lange skygger, men der er nok skygge til, at man kan se, at der lige pludselig kommer en person gående op på første sal eller på taget. Der er i hvert fald en skygge, der bliver kastet, og det ligner noget, der er et gevær i hans hånd. Og på et splitsekund har jeg allerede taget det bløde aftræk og tager 2-3 skridt baglæns ud på gaden, mens jeg sigter op på den her person. Og jeg kan huske, at det er sådan en blanding af mærkelige følelser om, at gud, gå ved, om der så sker noget nu, og hvad sker der med Thomas, og ham kan vi jo ikke få skadet, så det er vores ansvar, og skal jeg nu til at skyde nogen eller et eller andet. Og samtidig så de der soldaterfærdigheder med, at man starter med at sigte, og geværet bevæger sig i en retning, så det gælder om at sigte midt i kroppen. Og altså alle sådan nogle mærkelige følelser. Og mens jeg går baglæns derud og tager sigtet, kan jeg se personen, og jeg sigter ned i venstre side i lænden, kan jeg huske at tænke, det er det helt rigtige sted at ramme, fordi så er jeg også sikker på, at jeg ikke bare, altså, så får jeg det, jeg gerne vil have, og han ikke gør noget. Det viste sig så, at det var en gammel mand, der står på førstsalen oppe på taget og læner sig ud over, og fordi han har en paraply i hånden og gerne vil se, hvad der egentlig foregår, så står han på sådan en måde, at det skyggemæssigt ligner fuldstændig et gevær. Og der slår det mig egentlig, at jeg, altså det var i virkeligheden så tæt på, at skuddet var gået. Og jeg tror, det på den afstand, der havde jeg ikke misset. Og da jeg så finder ud af, hvad det egentlig er, så tænker jeg også lidt, jamen vi er her for at lave en film. Altså vi er der for at beskytte Thomas, men et eller andet sted, så smitter den her stemning af med soldaterne, det bliver nervøs for, at man er der for længe. Og der havde vi kørt den lidt op med, at nu er vi ude at flyve helikopter og alt det der. Så det var sådan lige på vej den forkerte vej. Altså hvis vi var taget hjem fra Afghanistan med Thomas Urskov med et civilt offer, en uheldig, som var blevet skudt et sted, han ikke skulle have. Det havde givet en helt, helt anden oplevelse. Men det viste også lidt, at det er ikke kun for sjov. Og der er en grund til, at soldaterne dernede var så meget på duber, når vi maksimalt var der 20 minutter. Det lykkedes der strækken, når vi fik nogle fantastiske scener i hus. Og filmen blev vist den dag i dag ude på Forsvarets Dag, hvor man stadig ser Thomas, der forklarer om vores engagement i Afghanistan og Forsvarets udvikling gennem tiderne.